Hej, i dag der vil jeg vise jer, hvordan I søger billeder, hvor der er med et indhold, som I gerne må bruge til for eksempel, når nu I skal lave jeres hjemmeside. Jeg har Freja med i dag, og hun siger, at vi skal søge på kanin, så det gør vi. Og som I ved, så går vi herop og finder billederne. Der kommer jo rigtig mange kaniner frem. Jeg ved ikke, måske vi skal bruge en kanintegning. Søde kaninunger, et eller andet. Hvad siger du, Freja? Det ved jeg ikke. Nå, i hvert fald så kan vi gå herop i værktøjerne, og der kan vi vælge, hvilken type billede vi vil have. Hvis nu vil vi gerne have nogle fotoer af nogle kaniner, det kan vi vælge her. Men oppe i værktøjerne er der noget endnu vigtigere. Der er brugsrettigheder. Og der kan vi så vælge, at vi vil gerne have dem, vi må anvende. Vi kunne også vælge dem, hvor der står, at man må anvende med ændringer, fordi I skal jo til at lave billedredigering på de her billeder. Men jeg trykker lige på dem, I vil må anvende. Og så kan I se, så kommer der en bunke billeder frem med billeder, som I gerne må tage og kopiere eller gemme på jeres PC. Og det gør I jo bare, som I plejer at gøre. Højreklikker og enten kopierer billedet eller gemmer billedet som. Yes, tak for det og god fornøjelse.